Hvad så alle sammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen tilbage til noget på kanalen. Jeg har faktisk ikke lavet det i rigtig lang tid. Det er altså Squad Building Challenges, og som I kan se, så er der altså kommet en ny omgang nøglekampe i, at de har lagt ud, hvor du altså får endnu en gang den her spiller fra ugens hold. Og det er egentlig sådan, grund til, at jeg ikke har lavet så meget nøglekampe på det seneste, er fordi, at der bare ikke været så meget spændende over det længere. Altså, og det kan jeg ikke godt forstå, altså, det skal ikke lyde som om, at jeg kun er in it for the views, hvis I forstår, hvad jeg mener, men når man uploader en nøglekamp video, og den sådan får 5 gange så lidt som alle dine andre videoer, så tænker man sådan, okay, måske er det faktisk ikke særlig mange, der gider at se det her, medmindre man selvfølgelig pakker noget godt, og det kan jeg egentlig også godt forstå. Jeg bebrejder virkelig ikke nogen af jer, hvis de tænker, det er kedeligt at se nøglekamp. 100%, det kan jeg sagtens forstå. Men jeg tænker sådan, at jeg kan lige så godt bare optage dem, og hvis jeg ikke får noget godt, jamen så kommer videoen ikke ud. Men hvis jeg får noget godt, så har jeg det på video, så det er faktisk fint nok, og der er en stor chance for, at man faktisk kan få noget okay nu, når man får den her ugens holdspiller. Så tænker jeg, hvorfor ikke, vi kan se, at man får sådan en premium guld spillerpakke, en premium jumbo guldpakke, må der være den der, ja. En sjældent guldpakke og en premium jumbo guldpakke, det der også. Så det er sådan en okay reward, men den der spiller fra ugens hold kan i hvert fald vise sig at være rigtig, rigtig vigtig. Så lad os bare hoppe direkte ind i det med det samme. Det skal altså siges, at siden jeg ikke har lavet, siden de her nøglekampe her, der er jo i løbet af alle gangene, har jeg jo bare brugt spillere, jeg har haft liggende i klubben i forvejen. Der har faktisk ikke så mange af længere, fordi altså, spillerne er jo blevet brugt igennem tiden, og jeg har ikke rigtig lavet så mange pack-openings siden der. Så det er sådan lidt, jeg skal måske ud og ligesom, det bliver lidt en stretch nu i hvert fald, hvis jeg skal få klaret de her squad building challenges her. Så vi starter i hvert fald lige med den første, som jeg ved, jeg 100% sagtens skal klare. Det er altså Fenerbahce vs. Besiktas, eller omvendt selvfølgelig. 3 spillere fra Besiktas og Fenerbahce, 11 Super League-spillere i alt. 4 nationaliteter, 3 sjældenspillere og 78 vurdering. Så det er intet problem overhovedet. Vi går selvfølgelig bare ind og kigger. Vi kan egentlig bare gøre sådan her generelt, og så bare fyre spilleren, fordi jeg skal nok finde nogen fra de klubber, man skal bruge i mellemtiden alligevel. Skulle man bruge nogle sjældenspillere, skulle bruge 3 sjældenspillere, så lad os egentlig smide den sjældne målmand ind, vi har her i stedet for. Højre bak, der har vi Gunyl, så det er allerede en fra den, hvad hedder det, fra Besiktas. Endnu en her, Besiktas. Og så tager vi Fenerbahce der, så det er faktisk allerede klaret. Så nu er det bare om at få smidt resten af spillerne ind. Vi har også alle de sjældne spillere, vi skal bruge nu. Lad os gøre sådan der, og sådan der. Videre til højre midt har vi ham der, venstre midt. Og vi kan se, at vi har jo flere end rigelige spillere fra Besiktas og Fenerbahce, så det er faktisk endet problem. Overhovedet offensiv midtbane der, angriber, bum. Er det ikke fint nok? Mangler en vurdering, okay, fint nok. Så der skal vi jo bare lige se, jamen, altså, hvad har vi af spillere, vi kan sætte ind, som er højere rated. Arslan, ham her, for eksempel, skulle gerne gøre det faktisk, det gør så ikke okay. Hvis vi nu lige gør sådan der, bum. Sådan done, end problem overhovedet. Vi springer videre til, jeg tror lige præcis godt, at jeg klarer den her. Det bliver meget, meget, meget presset, fordi 76 vurdering er faktisk rimelig meget i forhold til de her spillere fra Vitesse og Utrecht. Ikke er særlig højt rated. I hvert fald ikke dem, jeg har i klubben. Så lad os se, hvad det bliver til. Lad os starte med at tage FC Utrecht. Har vi ham der som er højt rated? Det er rigtig, rigtig skidt i hvert fald. Og så går vi videre til Vitesse. Og igen, det er Van Volsvinkel, der var vores højst rated, så det er virkelig, virkelig, virkelig skidt. Men lad os nu se, hvad vi kan gøre ud af det i hvert fald. Der skal godt være 3 sjældne spillere, har vi allerede 1 af. 6 spillere fra Holland har vi allerede 2 af, så det tror jeg faktisk ikke bliver noget problem. Det er altså bare ratingen, jeg virkelig er bange for. Så lad os se, hvad vi egentlig bare har af spillere. Så nu bare lige starter med at tage 11 vores højst rated spillere inde på holdet. En af gangen er Dolberg. Bare smæk derinde, I guess. Jeg tror stadig, vi får den kemi, vi har brug for. Turnstra derude. Venstre ving har vi ham her. Så nu har vi i hvert fald 1, 2, 3, 4, 5 hollandske spillere. Der skal bare bruges en til. Så lad os gøre sådan her fra nu af. Centerback, det er alle hollandske spillere. Også alle sjældne spillere har vi allerede på plads. Så i her tror jeg, det kan blive et rigtig stort problem. For altså, du kan bare, I kan bare se, at jeg har ikke nogen af spillerne overhovedet i klubben til det. Her har vi ham der. Og så hernede, hvad får vi i rating? 74, ikke godt nok. Jeg tror faktisk næsten, hvis vi skifter ham her ud alene, at vi allerede godt på vej. Så lad os lige se, hvad vi kan finde på konceptspillere. Først og fremmest, sådan en som for eksempel Willems. Jeg ved ikke, om han er lidt dyr måske. Lad os tage Habs i stedet for. Så er vi på 74 rating stadigvæk. Okay, what? Hvordan kan det der give mening? Det fatter jeg simpelthen ikke, men okay, fair nok. Alright, så jeg har lige prøvet at være ude og investere i lidt
få spillere. Jeg skal bare lige se, om det er nok til at starte med. Hvis det ikke er, selvfølgelig, så kører vi lige ud og kører ud og henter lidt flere. Hvad fanden mener jeg? Så går vi lige ud og henter lidt flere i hvert fald. Lad os starte med at gøre det sådan der. Nej, det er ham fra Udrik. Ham skal vi selvfølgelig ikke ud med. Hvis vi nu gør sådan der og skifter City til en der, så går det op. Perfekt. 2 ud af 4 klart. Let's go. Vi har den næste. Jeg ved ikke, hvad for en det er. Det bliver begge to er faktisk lidt besværlige at klare. Vi har den første her i hvert fald. Dortmund 1 spiller. Hoffenheim 1 spiller. 11 Bundesliga-spillere i alt. 5 sjældne. Og der er ikke nogen rating på, hvilket er virkelig fucking vigtigt. Fordi nu skal alle spillerne bare være præcis guld. Så det er faktisk så vigtigt. Og det tror jeg faktisk også er den eneste grund til, at jeg kan klare den her, uden at skulle ud og købe nogle spillere. Udover en enkelt spiller fra Dortmund, fordi jeg har ikke nogen fra Dortmund i klubben. Men det er fint nok, der kan vi finde en eller anden random en. Vi har i hvert fald ham her fra Hoffenheim og skuespiller, så det er i hvert fald super vigtigt til at starte med. Lad os se, hvad vi ellers har sådan af pladser, og så bare få fyldt dem ud. Målmand, Løssel, fantastisk. Centerbacks, om vi har nok det, det har vi ikke. Så skal vi måske også lige ud og kigge på det flere, men vi egentlig kan gøre sådan her og sådan her. Det finder jeg lige ud af. Det ser vi i hvert fald, om jeg kan. Højre midt har vi ham der. Venstre midt har vi ham der. Offensiv midtbane har vi allerede en. Så den sidste her skal vi bare lige være en midtbanespiller hurtigt. Ja, der har vi også rigtigt at vælge imellem igen. Specielt guldspiller også. Fritz Edis eller ham der Judith tager vi faktisk i stedet for. Så er det egentlig bare to angriber, vi skal ud og have nu. Og der skal selvfølgelig en af dem være. Vi skal bare have en spiller fra Dortmund nu. Så lad os bare hurtigt se. Hvad er den billigste Dortmunds guldspiller, vi kan finde? Og ham har vi der. Merino køber vi altså for 1000 coins kun. Så indtil videre har vi kun brugt 1000 coins. Og så købte vi også, jeg kan ikke huske hvad jeg købte de andre spillere for Sidic. Før købte jeg for sådan 1200, 1600 tror jeg faktisk det var. Så købte jeg Tetei også for sådan 600 coins eller sådan noget. Så det er virkelig ikke fordi det er slemt overhovedet faktisk. Nu gik jeg ind i en forkert squad building challenge. Den her kommer jeg selvfølgelig ikke til at lave. Eller jo, lånspillere kunne faktisk ikke godt lave. De er faktisk rimelig worth. Det er mere sådan den her, der ikke er worth overhovedet. Men okay, går ind her. Vi har den sidste spiller fra Dortmund. Jeg har faktisk lige først lagt mærke til nu, at 5 af spillerne skal være sjældne. Det betyder faktisk, at jeg måske ikke kan klare den så nemt alligevel. Eller hvad? Jeg har faktisk rimelig med sjældne spillere egentlig. Nu jeg tænker over det. Er det så egentlig ikke nok alligevel? Så om de gør sådan der også. Det tror jeg faktisk det er. Det er faktisk det værste ved det hele. Og det fedeste ved det hele er det jo så selvfølgelig. Jeg tror faktisk jeg har lige præcis nok til det, hvis det endelig er. Fordi vi har 1, 2, 3, 4 og så Draxler godt nok. Ja, yeah. Why not? Altså, gør vi lige således. Og hvis vi nu lige får ham herinde også, skal vi vide om det så giver nok kemi, ja, det burde det jo gøre. Og sådan der også, og så lad os få taget vores Dortmund-spiller ind også, og så tror jeg faktisk, at vi er der. Spørgsmålet er bare, er det virkelig worth, at vi har Draxler inde? Det tror jeg faktisk kan blive lidt et problem for os i stedet for. Hvis vi nu gør sådan her, ja jeg tror faktisk, nej jeg har fixen, vi fjerner bare Draxler, og så skal vi bare have en sjælden angriber fra Bundesligaen. Så er vi faktisk i mål. Og ham har vi altså, det er Kevin Volland, køber vi for 1800 coins. Så ja, igen, vi har brugt, man kan jo måske runde lidt op eller ned, eller hvor det var til 5k indtil videre, hvilket jeg i hvert fald personligt synes er worth. Så længe, man skal jo egentlig bare tænke på, at hvis jeg kan lave den her squad building challenge for 10k, cirka, det er jo det, som man kan kvitsælge informen for, så det er jo faktisk worth. Allerede der i sig selv. Lad os i hvert fald sætte vores angriber ind. Kevin Volland. Der har vi ham. Og vi er altså done. 3 ud af 4. Og nu kommer vi så til den sidste, som jeg bevidst også gemt til allersidst. Fordi det er den, jeg tror, der kan blive allersværest for os. Vi skal altså have 1 Chelsea-spiller, 1 Middlesbrough-spiller, 5 sjældne spillere, 81 vurderinger, 95 i vurdering. Man kan jo sige, jeg kan jo gå ud, fordi hvis jeg bare kigger i klubben og har en masse, der har jeg jo en masse højrated spillere generelt, som man egentlig bare kan bruge. Men det er bare sådan lidt, jeg skal, altså, fordi det behøver ikke at være Premier League kun holdet. Det står der slet ikke noget om. Men jeg skal jo gerne sørge for at få Chelsea og Middlesbrough-spilleren linked op, og det er faktisk det, der er problemet. Fordi hvis jeg går ind og kigger i Premier League, jeg har ikke nogen Chelsea-spillere først og fremmest. Der havde jeg så Musonda, kommer jeg lige i tanke om ham, pækkede jeg jo faktisk.
Nå ja, ham pakker jeg min draft. Nå ja. Nå, fedt. Og så har vi så for Middlesbrough har vi Victor Fischer. Så det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig kritisk, hvis vi gør det sådan der og sådan der. Allerede to spillere, der er rigtig lavt rated. Fordi min plan var så, at så ville jeg jo bruge Serie A-spillere, fordi der har jeg sygt mange højt rated spillere. Vi kan se Alexandro der, Koulibaly, Rüdiger, højreback, ikke rigtig nogen der, målmand. Der har vi i hvert fald Consigli. Defensiv midtbanespiller. Jeg ved ikke, om jeg har nogen der, men jeg havde i hvert fald Khedira op på midtbanen der. Så lad os tage ham. Vi har Asamoah. Og vi kan se, at rating kommer faktisk sådan nogenlunde derop. Lad os tage en højre midt også. Der har vi den der. Så hvis vi nu gør det sådan her. Okay, rating er der faktisk. What the hell? Var det ikke det her højt nok rating? Okay, jeg klarer ikke. Men så har vi problemet med, at spillerne ikke giver nok kemi. Det skal være 95, hvilket faktisk er virkelig meget kemi, man skal bruge. Så mit bud vil være at finde en spiller fra Middlesbrough eller Chelsea, som linker op til resten af spillerne her. Så ja, jeg vil lige finde ud af, hvad jeg gør i hvert fald. Okay, så jeg tror faktisk, jeg har den her. Det er, vigtigt, det er faktisk rigtig vigtigt, fordi Pedro og, hvad hedder han, Negredo har det her grønne link, som, og de er begge to højt rated spillere, så det går faktisk lige præcis op. Fordi så byttede jeg sådan set bare rundt. Jeg satte Marco Rui ind, så jeg for det første sparede Alexandro, som har kostet mig 6k. Det er alligevel rimelig mange coins for en spiller at smide ind i en squad building challenge. Og så har jeg bare skiftet, hvad hedder det, Rüdiger herover på den anden. Så de, så, hvad hedder det, så jeg sørger for, at Marco Rui får fuld kemi. Så det er faktisk virkelig, virkelig spændende. Så nu er spørgsmålet bare, hvor dyr er Pedro, og hvor dyr er Negredo? Okay, så det lykkedes mig altså. Vi kan se, Pedro var faktisk ikke så dyr igen. 2,6k var faktisk en virkelig decent pris, faktisk mindre end jeg forventede for ham. Men Negredo var straks værre. 5,6k, tydeligvis price fix, og der var mange, der var ude efter ham også osv. Men det lykkedes mig altså at få ham. Så man kan sige, at jeg har brugt 5,6k her på ham, og 2,6k på Pedro. Så man kan i hvert fald sige, at det er alene 8,4k, jeg har brugt på de to. Eller 8,2k, sorry. Så det er alene sådan rimelig meget, og så var det de der sådan 5-6k, måske max 5k cirka, jeg har brugt på de andre. Så det er faktisk ikke så forfærdeligt slemt igen. Så ja, får en sjældent guldpakke, og vi får selvfølgelig også sidst, men ikke mindst, en spiller fra ugens hold. Så lad os holde på den første. Premium Jumbo guldpakke. Oh my god. Det der hurtige lille skib, der var. Jeg troede seriøst, det skulle til at være en walker der. Fuck mig. Så det havde været sindssygt, hvis det var. Desværre ikke den her omgang. Vi får Marcos Alonso. Som det eneste rigtige noget, I guess. Jeg ved ikke engang, om han går for noget længere. Det tror jeg faktisk ikke engang, han gør. Ellers noget specielt. Det er et spil, vi kan kviksælge 1000 coins. Det er faktisk decent. For en trofitness også. Ja. Yeah. Det er en okay pakke, lad os bare sige det samme. Den næste her premium guldpakke er faktisk det samme som den, jeg lige åbnede også der. Får lidt sjældne spillere igen, men igen ikke noget specielt, ikke noget stort flair eller noget som helst. Fair nok, det er ikke de her pakker, jeg forventer, at jeg får noget godt i faktisk. Faktisk tvært imod. Ellers noget specielt, nix. Lad os egentlig bare kviksel resten. Lad os hoppe videre til noget, der forhåbentlig er lidt sjovere i hvert fald. En sjældent guldpakke, en 25k pakke. Lad os se igen, ikke noget specielt. Damn. Vi får hot da kæft, det er mange spillere, vi får. Wow, what the fuck skete der for alle de spillere, vi lige fik i den her sjældne. Okay, fedt. Det kan man selvfølgelig ikke klare over, det er højre spillere også. Altså 2,83, 1,82 og så 3,80 spillere også. Det er faktisk decent nok, altså selvom hvad hedder det, spillerne ikke går for en skid, så er det faktisk rimelig decent bare gemme alle sammen i klubben. Og så bruge dem til nogle squadbuilding challenges, så det er faktisk ikke så forfærdeligt slemt igen. Premium guld, spillerpakke, det er en walkout, ja tak, get in, lad os se hvad det bliver til. Ikke det vanvittigste, vanvittigste, det kan man ikke rigtig sige, det mest vanvittige flere, det er, okay. Åh, dammit, det er good in. Jeg troede så fucking meget, det var Suarez det der. Oh my god, jeg troede det der var Suarez, no way, da jeg så det der. Uruguayanske flag, jeg tænkte bare, what, og så var det bare Godin. Lad os se, hvad han går for. Han går sikkert ikke for en skid overhovedet. Godin, 25k, faktisk mere end jeg troede, men stadigvæk. Det er nok en af det mest skuffende i den form, man kan få. Jeg klager faktisk overhovedet ikke, fordi det er jo sådan set, hvad hedder det, altså squad building chancen tjent hjem.
Det er mere den der skuffelse, man får af, man ser en walkout, og så er det Goodin. Men okay, ved I hvad? I'll take it. Jeg gider ikke engang at sidde her og være sur over sådan noget. Jeg er faktisk pænt tilfreds, det må jeg faktisk indrømme. Lad os tage hold på den her spiller for ugens hold. Ikke nogen walkout, der er stadig potentiale for faktisk at få en god nok spiller. Men det vil være synd at sige, at det var en god spiller. Okay, vi får altid en top. Ja, yeah. Jeg ved ikke, vi fik en walkout lige før, jeg kan ikke rigtig klage. Men okay, decent nok. Jeg gemmer ham faktisk bare i klubben, fordi så gemmer jeg ham til, hvis jeg skal bruge en eller anden, hvis jeg skal lave en eller anden squad building challenge, hvor man skal, hvor man skal bruge informs til. Så jeg har allerede, jeg gemmer egentlig bare det, jeg får, som jeg ikke rigtig går for noget. Lad os egentlig se, hvem kunne man ellers have fået her overhovedet? Ja, det er jo heller ikke, fordi man kunne have ligefrem have fået det vildeste, som sagt, der var nogle gode spillere, som ikke var walkouts, altså Chan, Gamero, Cahill, Koulibaly, Consigli. Så det var faktisk det der med, at det ikke var en walkout, er ikke sådan mega skuffende at se, men det er faktisk den lavest rated guldspiller, vi fik, så yay. Anyways, det var altså det for den her squad building challenge. En inform fik vi, og en walkout faktisk. Ikke det mest fede inform, ikke den mest fede walkout, men det er something. Det er noget at vise, det er noget at vise frem, noget I kan se i hvert fald. Så derfor er det altså også derfor, at I ser den her video her, fordi jeg rent faktisk fik noget, der er værd at vise frem, og jeg ikke bare slettede den, fordi jeg ikke fik noget godt. Men ja, udover det, så er der faktisk ikke andet at sige end tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Hvis I nede videoen, så glem for at lægge og smide et like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses!